Og hvordan overfører man så den information til information om, hvordan hele systemet, eller hvordan hele funktionens graf for eksempel ser ud? Det har I jo prøvet i gymnasiet med forskellige typer differentialligninger. Her prøver vi at gribe det sådan lidt mere systematisk an. Så i starten, der skal I tage det sådan lidt som en oplevelse, ikke? Fordi det er simpelthen den mest suverænt mest sexede anvendelse af den lineære teori. Og det er det bare. Og om ikke andet, det er da i hvert fald noget, der kan få os op og ringe, ikke? Så lad os nu se en gang. Det, som vi skal kigge på i dag, det er det, der hedder lineær førsteordens differentialligning. Og hvorfor hedder den det? Ja, det hedder den, fordi den er første orden så lineær. Navnet er meget godt, og så er det jo en differentialligning. Det skal vi se på, hvad er for noget. Der vil I opdage meget hurtigt, at der er en løsningsformel, som hedder panserformlen. Panserformlen. Og af en eller anden grund har den heddet panserformlen i umindelige tider. Det er tilsyneladende et navn, der er opstået på DTU, så vidt jeg ved. Og jeg ved ikke, hvorfor den hedder panserformlen, men jeg tror, det har noget at gøre med, at den løser alt. Og når vi har panserformlen, så skal vi lige bruge lidt tid på at kigge på struktur. For det er helt afsindig vigtigt, at man forstår strukturen af løsningsmængderne. Og så ligesom i så meget andet, eller måske i virkeligheden specielt her, netop fordi, at det her er et emne, som virkelig bliver brugt, så er der også til det her emne knyttet en meget stor værktøjskasse, hvor der også er tricks og juleleje at finde der i. Så der kommer nogle tricks. Tricks og finder. Til gengæld slipper I for at se mig bladre i et mabelark. Der er et smadregodt mabelark lagt op, som I skal kigge på. Mest fordi, at selvfølgelig kan Mabel det her. Mabel kan producere løsningerne til differentialligninger meget elegant. Men ikke desto mindre, og i virkeligheden tror jeg nok, at det er det her, der er det allervigtigste. Fordi selvom Mabel kan producere løsninger, så er det helt afsindigt og vigtigt at forstå, hvordan løsningerne ser ud. Ikke måske, hvordan de lige præcis ser ud som funktionsudtryk, men hvordan de er bygget op. Og ja, det vil I se. Så lad os prøve en gang at kigge på, hvad det egentlig handler om det her. Hvordan ser en lineær førsteordens differentialligning ud? Den ser sådan her ud. Lineær første orden differentialligning. Og lad os se en gang. Man har Jesus Christ. Nu kører det bare. Nå, okay. Man har en eller anden ubekendt funktion, som man leder efter. Så ganger man den muligvis med en eller anden funktion, en kontinuert funktion. Så har man det her udtryk. Så har man det, der hedder en, som man kalder en venstre side på denne her differentialligning. Så på højre siden, der står der en funktion, som man typisk kalder højre siden, mærkeligt nok, af differentialligningen. Og hvis den der er 0, så hvis Q er lige med 0-funktionen, så er det en homogen ligning. Og hovsa, homogen, det har vi hørt før. Det må have et eller andet med,
med det, vi skal til at lave nu, fordi homogene ligninger havde jo et eller andet at gøre med lineære ligningssystemer. Det var nemlig løsningen til de lineære ligningssystemer, når der stod 0 på højre siden, og der på venstre siden stod en matrix. Så lad os lige kigge på det her. Hvordan ser det ud? Jo, x er den, man leder efter. Så x af t skal findes. Og p af t er typisk givet. Så har man hele ligningen. Og højre siden q af t er også givet. Så det eneste, det hele handler om i virkeligheden, det er løs ligningen, find funktionen. Og det her har I nok set, eller det her har I set i gymnasiet, måske har det set lidt anderledes ud, men der er ikke nogen speciel forskel. Vi prøver sådan ret konsekvent her at lade t være den variable, men det er selvfølgelig lige meget, altså man kan jo omformulere det her, som man nu har lyst til. Hvad så? Jamen, okay. Hvad har vi af krav til det her? Jo, det der står på højre siden. Q, det skal være en eller anden kontinueret funktion på et eller andet interval. Et åbent interval. Det går vi ikke så meget ud af. Det kan eventuelt være hele den reelle akse, men hvis nu Q var en tiende del eller sådan et eller andet, så er det jo klart, at så må man ikke kigge på funktionen i 0, og så kan man kigge på den for t større end 0 for eksempel. Så der vil være et eller andet definitionsinterval her, som fortæller, hvor ligningen gælder. Tilsvarende må man forlange, at p, der står der, skal også være en kontinueret funktion. Så det er sådan nogle krav, man har til ligningen. Så de skal være defineret det samme sted. Men hvad stiller man så af krav til den løsning, man leder efter? Og så siger man, kan man stille krav til en løsning? Fordi der er vel en løsning, og den ser vel ud, som den gør. Ja, men sådan rent principielt, hvis det der op skal give mening, ikke også, så skal x jo være en funktion, som kan differentieres. Kan I se det? Ellers giver udtrykket som sådan ikke mening. Det vil ikke komme til at volde os nogen problemer i det, vi skal til at lave. Men rent formelt, så er man altså nødt til at antage, at den løsning, vi leder efter, det skal være det, der hedder en C1-funktion. Og det betyder, at den skal kunne differentieres på det samme interval, som de her funktioner er defineret. Den skal kunne differentieres én gang, det er det, et-tallet står for. Og at den afledes så i øvrigt af en kontinueret funktion. Det skal vi ikke, hvad skal man sige, træde vande i det her, men det er sådan nogle vigtige forudsætninger, inden man begynder at snakke om differentialligninger. Okay, hvad er så det smarte? Jamen, fidusen er jo, at man kan opfatte det der oppe som et ligning. Fordi hvis man nu laver en funktion f, som går fra c1, af det her interval over i C0 på det her interval, så ved vi jo, ja, hvad ved vi? Vi ved, at det her er vektorrum. De er godt nok uendelig dimensionale, og det vil sige, at det giver ikke sådan umiddelbart mening at snakke om baser. I hvert fald ikke endnu. Så det er uendelig dimensionale vektorrum. Men de har præcis den samme struktur, når man løser ligninger, det vil sige, at man kan løse homogene ligninger, og man kan gøre det med de metoder, som vi nu engang har. Så hvis jeg nu kigger på den ligning der, som om det var en afbildning, så kan jeg jo sige, okay, jeg tager min ubekendte funktion, lad os nu kalde den x af t. Nogle gange skriver vi bare x, fordi vi undertrykker, siger vi, variabelafhængigheden. Men altså x af t, det er for at fortælle, at x er en funktion af t. Så siger vi, jeg kunne godt tænke mig at skrive den der differentialligning deroppe på den der måde, hvor f skal være lineær. Og det er sådan set det vigtige. Vi skal have fat i en lineær afbildning. Spørgsmålet er, det der sker deroppe, er det lineært? Men lad os lige tjekke det. Det vil sige, hvis det der skal være vores differentialligning deroppe, vi kan jo lige kalde den stjerne der.
så skal f af x af t jo åbenbart være lige med x mærke af t plus p af t gang x af t. Ellers giver det der jo i hvert fald ikke det, der står deroppe. Så det der, det er vores krav. Og spørgsmålet er, er det, der står der, en lineær afbildning mellem sådan to vektorrum? Og det er det, fordi det, vi gør her, at differentiere og gange med en funktion og i øvrigt lægge noget sammen, det er lineært. Det skal man jo bare ikke tro på, så lige nu vil vi lige prøve at vise det. Så hvordan viser man, at noget er lineært? Så nu vil vi vise, at f er lineær. Og der er to linearitetsbetingelser, som jeg konsekvent altid slår sammen i en. Så hvad skal jeg gøre? Jeg skal tage to vektorer, det vil sige, jeg skal tage to funktioner, to x'er. Det vil sige, jeg tager en x1 af t, og jeg tager en x2 af t. Så skal jeg lave en linear kombination af de to. Den kunne vi jo kalde alfa gange den plus beta gange den. Og så skal jeg tage f af den. Er I med på den? Det, der skal komme ud af det, hvis f er lineær, det er præcis linearkombinationen af billederne. Det vil sige, at jeg tager f af x1 af t og ganger med alfa, og så plusser jeg med beta gange f af x2 af t. Det er det, der skal være opfyldt, når hvad? Ja, alfa og beta skal være enten reelle eller komplekse tal. Så de skal tilhøre det, vi kalder L. Og så skal vores x1 og x2 ligge i det rum der. Og nu vil jeg bare skrive C1 for at gøre det kort, ikke? Så nu vil jeg gerne vise det der. Så lad os prøve en gang at gøre det, fordi nu tager jeg simpelthen bare og sjasker det der, den der linearkombination, der står der. Plumper jeg lige ind i det, der står heroppe, som er forskriften for vores f, ikke også? Så vi tjekker. Og som sædvanligt har jeg glemt at skrive numrene. Sådan der. Og det er fuldstændig elementært. Der er ikke så meget der. Så nu starter jeg bare. Alfa x1 af t plus beta x2 af t er lige med. Hvad gør f? Nå jo, den starter med at differentiere. Så jeg siger alfa x1 af t plus beta x2 af t. Den skal åbenbart differentieres. Godt. Så skriver den plus. Så ganger den med p af t. Og så skal der bare stå alfa x1 af t plus beta x2 af t. Sådan der. Nu har jeg gjort det. Jeg har taget det, der stod herinde, og differentieret det, og så har jeg taget det og ganget det med p af t. Og hvad kommer der ud af det? Ja, differentiation er lineært. Så her kommer til at stå alfa x1 mærke af t plus beta x2 mærke af t. Og det er det, der er det helt afgørende. Altså, differentiation er lineært i sig selv. Og her ganger jeg jo bare ind. Så her kommer til at stå plus alfa gange p af t gange x1 af t plus beta gange bummelum p af t gange x2 af t. Sådan der. Og så kan jeg jo bare se, okay, hvad står der med alfa'er? Der står den der. Nå, jamen det er jo bare alfa gange x1 mærke af t plus p af t gange x1 af t. Og så står der med beta'er, jamen det er jo bare beta gange x2 mærke af t plus p af t gange x2 af t. Og tak for kaffe, ikke? Her står alfa f af x1 af t plus beta gange f af x2 af t. Og bingo, tak. Sådan. Det var det, vi gerne ville vise. Så den er lineær.
Det her er en lineær differentialligning, og det er en lineær differentialligning af første orden, fordi man kun differentierer én gang. Så kan man så sige, okay, er der nogle interessante differentialligninger, som ikke er lineære? Ja, det er der. Selvfølgelig er der det. Det pudsige er i virkeligheden, og det vil I overveje, når I begynder på et eller andet tidspunkt senere i jeres studie, at se ikke-lineære differentialligninger. Det pudsige er, at når man skal behandle ikke-lineære differentialligninger på en seriøs måde, så bruger man faktisk også lineær teori. Fordi man antager, at i passende områder ligner de lineære. Nå, det skal vi ikke fortabe os i her. Men okay, hvad kunne gå galt? Hvad er det, der går galt, hvis sådan noget her ikke skal være lineær? Jamen, hvis funktionen der x, enten her eller her, optræder i anden eller i tredje eller i fjerde, en eller anden potens, så går det galt. Og hvis der nu står sinus til x af t eller sådan et eller andet, altså sådan nogle komplicerede funktionsudtryk, de ødelægger lineariteten. Så det kræver en lille smule øvelse, men ellers er det relativt simpelt at se, hvornår sådan en differentialligning der, den er lineær. Nu vil vi prøve at løse den, men lad os lige prøve at lave et eksempel på, hvordan sådan en kunne se ud. Vores ligning, den kunne hedde x mærke t, og så kunne den hedde, ja, vi kunne tage et minus her, og så kunne den hedde en tingende del x af t, og så på højre siden, der kunne vi have et eller andet, der kunne hedde, det kunne hedde 3t i anden. Altså det her er et eksempel på sådan en lineær førsteordens differentialligning, som vi har fat i deroppe. Det, der står her, det er lille p af t. Det, der står her, er lille q af t. Og hvordan gør man så i øvrigt, når man skal løse sådan noget der? Det, som jeg personligt vil anbefale jer at gøre, det er lige at finde ud af, hvad for et interval I er på. Fordi prøv at se her, I må i hvert fald ikke putte 0 ind. Og det vil sige, at når man skal lave det her, så er man nødt til at sige, okay, jeg må ikke kigge på den her ligning, når jeg passerer hen over 0. Hvad er de største intervaller, jeg så kan få? Ja, det er så de negative t'er eller de positive t'er. Kan I se det? Og det vil sige, når jeg nu vil lave det her, så vil jeg sige, at det interval, jeg er på, mit i, det er alle positive tal t. Jeg kunne også have valgt de negative. Det, der er vigtigt, det er, at jeg ikke vælger 0, ikke også, fordi så giver det her ikke meget mening. Nå, hvordan løser man den der ligning? Jamen, der skal I se, fordi der er et cowboytræk, og det løser simpelthen den generelle ligning, og det vil vi så gerne bruge. Så vi kigger på den der ligning, men vi prøver lige at lave en løsningsformel først. Og det er simpelthen panserformlen. Så panserformlen i sig selv, den måde man laver panserformlen på, er simpelthen et trick. Så hvis vi nu kigger på vores differentialligning, så står der x mærke t plus lille p af t gange x af t lige med q af t. Så det der er nu en generel version af det her, og nu vil jeg prøve at løse det her. Se, det man gør, det er, at man opdager, at det kunne jo måske være enormt smart at integrere lille p af t. Okay? Så jeg laver en hjælpefunktion, og den har altid heddet store p af t. Og det har, fordi det kommer på denne her måde, prøv at se her, integralet af lille p af t, det er t. Ubestemt integral, det er stamfunktionen. Og fordi stamfunktionen til lille f altid har heddet store f, så kommer stamfunktionen til lille p til at hedde store p. Det dumme ved det er, at en gang imellem kan det være svært at læse, om det er et stort eller et lille p, fordi bogstaverne er identiske, det er bare størrelsen, der varierer. Men jeg vil prøve at gøre, de store p'er meget store, og de små p'er meget små. Okay? Nå. Se. Alle og enhver kan jo så se, at det må være enormt smart, bare lige at integrere lille p, fordi om ikke andet, så kan man da lave et integral. Så kan man lave, når man har den der funktion, så kan jeg lave e opløftet
i store PRT. Eksponentialfunktionen er defineret for alle reelle tal, så der er ikke nogen problemer her. Den funktion, jeg laver der, er altid veldefineret. Okay, hvad skal vi bruge den til? Jamen, vi skal faktisk ikke bruge den ret meget, fordi det er en ren hjælpefunktion. Men det, jeg gør nu, det er, at jeg tager simpelthen min ligning her, og så ganger jeg den igennem på begge sider med den der hjælpefunktion. Så nu ganger jeg på begge sider. På begge sider er nu et udtryk. Okay. Ja. Jeg tror faktisk jeg vil lave det på en anden måde. Undskyld. Jeg har lige fået en idé. Prøv at se her. Jeg vil hellere gøre sådan her og skrive bemærk. Fordi hvis jeg nu tager vores funktion x af t, og jeg så ganger den med den der, e opløftet i store p af t. Bare kig på det udtryk alene. Så lad mig prøve en gang at differentiere den. Okay. Hvad får jeg så? Først skal jeg differentiere den. Så får jeg x mærke t, og så skal jeg beholde den der. Så skal jeg skrive plus. Så skal jeg beholde den der. Og så skal jeg differentiere den. Okay? Det er en eksponential funktion, så den har sig selv som afledet. Men så skal jeg huske, at der står store p af t heroppe, så det er en sammensat funktion, så jeg skal differentiere store p af t også. Det er lille p af t. Så den skal der ganges med hernede. Det er differentiationsreglen for sammensat funktion. Så det er store p-mærke, der står dernede. Det er et stort p, og det er et lille p. Okay? Så lad mig lige lægge mærke til, at det her kan jo faktisk skrives. Det her kan jo faktisk skrives på en, på en smart måde, fordi den der kan jo faktisk sættes uden for en parentes. Kan I se det? Så hvad står der? Hvis jeg starter her, så står der e opløftet i store p af t gange en parentes. Og hvad står der inde i parentesen? Der står x mærke t plus, og så står der x af t gange p af t. Det kan jeg jo lige skrive i omvendt rækkefølge. Lille p af t gange x af t. Og så kan I se trækket, fordi det der er jo lige præcis vores differentialligning. Venstre side deroppe, den er nu bare ganget med e i p af t. Kan I se det? Og det vil sige, at hvis jeg nu udnytter det til det, som jeg ville gøre før, nemlig til bare at gange venstre side og højre side af ligningen med det der. Så kig nu på ligningen. Ligningen hedder x mærke af t plus p af t gange x af t lige med q af t. Det var vores ligning. Så på grund af, at jeg lige har lavet et lille trick, så kan jeg se, at det nok er meget smart at gange på venstre side og højre side af ligningen med den der størrelse. Læg mærke til, at det er helt ufarligt, fordi en eksponentialfunktion er aldrig 0. Så jeg kan ikke komme til at gange med 0. Jeg ganger med en funktion, som altid er positiv. Okay? Så det gør jeg lige. E opløftet i store p af t ganger jeg med på venstre side. Og så ganger jeg også med det på højre side.
Sådan. Jamen, hvad var det lige, jeg fandt ud af? Jeg fandt ud af, at venstre siden af den her ligning, det er jo præcis det, der står der. Så nu kan jeg skrive ligningen om til, at der på venstre siden står, ja, hvad står der? Der står x af t gange e opløftet i store p af t, differentieret, det er det, der står her. Det skal så være lige med højre siden, som nu hedder e i store p af t gange q af t. Denne her ligning kan vi løse, fordi hvordan er det nu, det er? Her står der en funktion, som differentierer, giver det, der står på højre siden. Jamen det betyder bare, at så skal jeg bare finde en stamfunktion til højre siden, så har jeg det, der står herinde. Er I med på den? Jeg integrerer simpelthen bare på begge sider. Så stamfunktionen til det, der står her, det finder jeg ved bare at fjerne mærket. Så her står der x af t gange e opløftet i store p af t, må så være lig med stamfunktionen e opløftet i store p af t gange q af t, dt. Og hvad er det nu, man skal huske, når man integrerer konstanterne? Så her kan der stå en fuldstændig vilkårlig konstant, c. Og nu mangler jeg bare at finde x af t. Jamen, så skal jeg jo bare fjerne den der. Det vil sige, nu ganger jeg hele svineriet igennem fra venstre side med e opløftet i minus p af t. Det er jo det samme som at dividere den der væk. Og hvad kommer der så til at stå? Så kommer der til at stå panserformlen. Løsningen til vores differentialligning kan skrives som det, der står der, gange med e i minus p af t, svarende til at dividere med den der. Så det skriver jeg. E opløftet i minus store p af t, gange integralet af e opløftet i store p af t, gange q af t, dt. Og så skal den jo også ganges med c. Det vil skrive, sige, at jeg kan skrive c gange e i minus store p af t. Og c kan løbe fuldstændig frit i enten de reelle eller de komplekse tal, afhængig af, hvor vi nu er henne. Det er meget almindeligt, at man sætter en parentes rundt om det her og sætter e i minus p af t udenfor. Det vil jeg dog ikke gøre, fordi vi skal faktisk bruge det her til noget lige nu. Men der står løsningsformen. Det er simpelthen løsningsformen, der står der. Det er panserformen. Og læg mærke til, hvis I har Q, og hvis I har P, så har I en form, som I bare kan sætte ind i. Så står løsningen der. Bum, færdig. Hvad kan være besværligt? Og det kan I næsten se. Man kunne jo godt gå hen og være uheldig, ikke? Fordi det der integral kunne godt gå hen og blive noget rigtig griseri. Ja? Altså, der står noget med e opløftet i store p af t, og så gange med højre siden og sådan noget lignende. Det kunne man sikkert godt tænke sig kunne blive grimt. Ikke desto mindre er det altså en fin formel. Læg mærke til én ting, og det er det struktur, jeg skrev derop, som vi skal have fat i. Hvis q er 0, op i vores ligning deroppe, ikke? Hvis q er 0, så er ligningen homogen. Okay? Så tjek lige, hvordan løsningen ser ud, hvis q er 0. Jamen, så forsvinder hele det her væmmelige led, ikke? Fordi der står 0 herinde. Så bliver hele griseriet her bliver til 0. Og det eneste, der overlever, det er det der. Så det der er løsningsmængden til den homogene ligning. Og læg mærke til, og det er hamrende vigtigt, hvordan var det nu strukturen af løsningsmængder til lineære ligninger var? Det var det, der hed struktursætningen. Den fuldstændige løsning
plejer at kalde den L-inhomogen. Inhom. Altså den fuldstændige løsning til et lineært ligningssystem. Det finder man ved at tage en løsning, som hedder en partikulær løsning, plus, og så det, der hedder L-hom, som er hele løsningsmængden til det homogene lineære ligningssystem. Det er den, der kommer, kan I huske det, ved de frie variable. Det er der, I får T'er og S'er. Ikke også? I får en løsning, en eller anden vektor, spyttet ud her, og så kommer der T gange en eller anden vektor, stående her. Hvis der er flere frie variable, så er, hvad hedder det, den homogene løsningsmængde kan godt have flere dimensioner end en. Men læg mærke til, det er præcis det, der sker her. Det der er L-hom. Og det der er en partikulær løsning. Og den fuldstændige løsning er det hele. Læg også mærke til, at der er en vigtig information her. Fordi den lineære afbildning, vi har fat i her, vores F herovre, ikke? Den homogene løsningsmængde, det er jo det, der hedder kernen for den lineære afbildning. Kan I huske det? Den homogene løsningsmængde, det er kernen for den lineære afbildning. Den der lineære afbildning der, kan vi nu se, har en endimensionel kerne. En endimensionel kerne, fordi her står der en vektor. En vektor ganget med en konstant, som kan antage alle værdier. Så det er det, der svarer til vores frie variable, vores t. Det hedder nu i differentialligningsteori typisk et c, fordi t er den variable for funktionerne. Så det der er L-hom. Det er et underrum. Det er et underrum over i vores startrum herovre. Det er kernen for den lineære afbildning. Og den er endimensionel. Og nu kommer det sjove. Kan I se, hvorfor den er endimensionel? Ja, det kan I godt. Den kom her. Kan I se det? Og hvorfor kom der én konstant? Jamen, det gjorde der, fordi vi integrerede én gang. Så nu kommer så the billion dollar question. Hvis man nu havde en anden ordens lineær differentialligning, ikke også? Hvad tror jeg, dimensionen af kernen for en anden ordens lineær differentialligning er? 27 selvfølgelig, ikke? Nej, den er selvfølgelig 2. Det er ikke så selvfølgelig, men det er den. Og det gælder helt generelt, at hvis I har en n-te ordens lineær differentialligning, så vil kernen, det vil sige løsningsmængden, til den homogene ligning, det vil være et n-dimensionelt underrum af det rum, hvor I starter. Se, det er fed teori, ikke? I ved allerede nu, hvad dimensionen af kernen er. I ved det. I skal bare kigge på, hvor mange gange I differentierer i ligningen. Differentierer én gang, jamen så ved I, en dimensionel kerne, der kommer. Det her skal komme. Det er løsningsmængden til den homogene ligning. Så står der noget griseri, og det er man nødt til at håndtere på en eller anden måde. Og det, som det nu kommer til at handle om, det er, hvordan vi håndterer det her. Hvordan bruger vi løsningsformen, og hvordan kan vi ellers trække os igennem? Fordi det kunne godt være, at der stod et eller andet her, som var snavset. Ikke? Så lad os lige vende tilbage til vores eksempel, det deroppe. Så nu kigger jeg på vores eksempel igen, og går hen og løser det herhenne. Så eksemplet fortsat. Tavle 5. Lad os lige se en gang. Vi skal lige have døbt. Lille p af t. Lille p af t, det er det, der står foran x af t. Det må være minus en t'ende del, ikke også? Og q af t, det er jo højre siden. Og hvad fanden står der? Der står 3t i anden.
Sådan. Og hvad skal jeg så gøre? Ja, så kigger jeg på det her og siger, nå ja, jeg skal have store PRT. Ingen vej udenom. Den optræder alle steder her. Så store PRT, det er så en eller anden stamfunktion til minus en tiendedel. Det er t. Og der er selvfølgelig taget et eller andet, som jeg også kan finde ud af. Ikke? Så stamfunktionen til en tiendedel, det er jo ln, og så med et minus foran, så står der minus ln t. Og så kan man sige, hov, kommer der ikke også nogle konstanter på her? Jamen, det kan man godt sige. Men hvis jeg nu puttede konstanter på her, ikke også? Så på et eller andet tidspunkt, så ville man kunne samle alle konstanterne i den der konstant her. Fordi ligegyldigt hvor mange konstanter I måtte fylde på hen ad vejen, så ved I, at løsningsmængden har den her struktur. Konstanten kommer til at stå der ved den homogene løsningsmængde. Fordi det er en lineær differentialligning. Og det er jo fedt. Så I skal bare finde én stamfunktion her. En eller anden stamfunktion. Og der vælger vi selvfølgelig den, hvor konstanten, integrationskonstanten er 0. Ikke? Godt. Så lad os lige se en gang. Så skal vi prøve en gang at finde ud af, hvad e i store PRT er. Fordi den indgår jo rigtig mange steder her. Så lad os se en gang. E i store PRT, det er så e i minus e i minus lnt, ikke også? Og hvad er det? Ja, det er jo det samme som 1 divideret med e i lnt. Så det er jo en tiendedel, ikke også? Er det ikke rigtigt? Okay. Hvad er så e i minus store PRT? Den skal vi også have, for den står de her steder. Det er jo så bare e i lnt, og det er bare t. Så det er de hjælpeværktøjer, vi skal bruge, og så kan vi simpelthen skrive løsningen op. Så x af t er lige med. Den der, det var e minus PRT, det var t. Gange integralet af e i store PRT, det var den, der stod deroppe. Det var en tiendedel. Og så står der q af t. Og q af t kan jeg ikke huske, hvad det var. Nå jo, det var 3t i anden. Og så står der dt. Og så skal jeg skrive plus, og så en konstant. Og så e minus p af t, og det var den, der stod der. Det var bare en konstant gang t. Er I med på den? Og læg mærke til, sådan som jeg har valgt funktionerne i det her udtryk, ikke også, så bliver det her jo ikke særlig kompliceret. Det vil sige, at det her integral er noget, som jeg kan stå og regne ud. Ikke også. Men det kunne jo godt have set grimt ud. Kan I se det? Det gør det ikke her. Det her kan vi nok godt finde ud af. Så hvis jeg nu bare regner videre her, så lad os se en gang. Hvad står der derinde? Der står en tiendedel gange 3t i anden. Det giver bare 3t. Er I med på den? Og en stamfunktion til 3t, det må være 3 halve t i anden. Er det ikke rigtigt? I er med på, der står 3t her, ikke? Stamfunktion til 3t. Det må være 3 halve t i anden. Så her står der t gange 3 halve t i anden plus, og så kommer til at stå c gange t. Og det giver så vores fuldstændige løsning til differentialligningen. Det hedder den fuldstændige løsning, fordi man har alle løsninger overhovedet med her. Det giver 3 halve t i tredje. Og så plus c gange t. Og hvad gælder? T skal stadigvæk være større end 0, og de der konstanter, de kan ligge, hvor det nu skal være. Så der står alle de løsninger, der overhovedet findes til den differentialligning. Læg mærke til, at I kan se på den, hvad der er den partikulære løsning, og hvad der er den homogene løsning. Det der er den homogene løsningsmængde.
samtlige løsninger til den homogene ligning et endimensionelt underrum. Det der er én funktion. En funktion, som gør det, at hvis I plumper den der ind i ligningen, så er det den der, der sørger for, at der på højre side af ligningen kommer til at stå Q af T. Så I kan være sikre på, at hvis I tager denne her helt alene og putter ind i ligningen, så får I 3T i anden. Fordi den anden, den der hedder C gange T, hvis I putter den ind i ligningen, så kan I være helt sikre på, at I får 0. Ikke også? Det er en meget, meget vigtig information. Husk den, for den skal vi bruge. Når nu vi lige har fundet en løsning til vores differentialligning, så kunne det jo godt være, at man var i en situation, hvor man gerne ville bestemme konstanten. Det vil sige, at hvis I nu lægger mærke til det her, ikke også? Så når t gennemløber alle positive tal, så kan I jo ved at variere på den der konstant ramme alle punkter, I overhovedet har lyst til. Men hvad nu, hvis man stillede krav om, at grafen, som i øvrigt hedder løsningskurven, en løsningskurve, og det ord tror jeg, I kender også fra gymnasiet, løsningskurven, altså grafen for den her funktion, hvis den nu skulle gå igennem et bestemt punkt, hvad betyder så det? Jamen så betyder det, at nu er man så lige pludselig interesseret i en bestemt værdi af konstanten. Og det hedder en betinget løsning. Så hvis vi nu lige udvider vores eksempel, så kunne det være det her. Bestem den betingede løsning og det er så til vores differentialligning. Den hedder jo ikke noget, så jeg kalder den bare D-ligning. Så bestem den betingede løsning til differentialligningen, som opfylder. Og nogle gange har betingede løsninger navne. Man kan kalde den x betinget af t. Andre kalder det nogle gange x tilde af t, hvor man sætter sådan en dæmmer ovenpå. Det betyder bare, at nu er det en bestemt løsning, man kigger på. Og bogen bruger den der, så lad os bruge den anden. Så det her, det var bare noget notation, som opfylder af x tilde af, så et eller andet sted, hvad skal det være? Det skal nok være 1. Og hvad skal den være i 1? Der skal den være 4. Kan I se det? Den betingelse kunne man få. Det er præcis det samme som at sige, at grafen skal gå igennem punktet 1,4. Så det er den betingede løsning. Så nu, I skal tænke på, her har I et, hvad skal man sige, uendelig mange valgmuligheder, fordi det homogene løsningsrum der har uendelig mange funktioner i sig på grund af konstanten t. Så nu piller vi bare en ud. Og hvordan gør man det? Jamen, det gør man bare ved at sætte en ind. Så jeg skriver, x tilde er 1. Hvad er det? Det er 3/2 gange 1 i tredje plus en konstant gange 1. Fordi sådan gør vores funktion. Jeg ved bare ikke, hvordan det er endnu, men jeg ved, at det skal give 4. Ikke? Så mere dybsindigt er det ikke. Og hvad betyder så det? Ja, her står der 3/2, og her står der plus c. Så 3/2 plus c skal være 4. Så 4 minus 3/2, det er jo 3, det er 2,5, ikke? Det er 5/2. Så har vi vores c, og det vil sige, så kan jeg skrive vores løsning op. Den betingede løsning, x tilde af t, er lige med 3/2, t i tredje, plus, og så vores c, den var så 5/2, gange t, og husk, t
t skal være større end 0. Så nu har man pillet en bestemt løsning ud. Det er det, der hedder en betinget løsning. Så det var så langt vi nåede inden pausen. Der er så også 10 minutter pause. Og glæd jer over, her har I virkelig noget teori, der hænger sammen. Læg mærke til, hvor meget vi bruger den lineære teori. Ikke? 10 minutter pause, folkens. Yeah.